Nu får I også en videofilm af mig på. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Helt op på 6.000 like, og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det. Det er til det lille bur. Det lille bur? Ja. Det er bur, som Isabella er i. Indtil hun kan arte sig. Nu kommer Freja virkelig også op. Sådan der.